Hey, yo. Og jeg synes, der er lidt larm i flyet. Kan vi vide, hvad det er? Halløj. Nej. Jo. Nej! Seriøst? Jo. Hvordan kom du på flyet, Silas? Jeg kan flyve, man kan. det svarer ikke på en dyt! Flyet flyver meget hurtigere, end du kan flyve. Ja, men det flyver flyet lige nu. Okay. Men hvordan kom du så hurtigt herhen? Silas, var der to herhen for at komme væk fra dig? Jeg mener, ikke noget? Ja, prøv du at flygte fra mig. Silas, okay, Silas, jeg prøver ikke på at flygte. Jeg prøver bare på at tage en pause. Ja, lige præcis. Er der ingen måde, hvor vi kan komme ud? Det føles som, vi er låst inde. Hvordan i alverden? Jeg har bare stærke hænder. Hvor er du henne? Er du allerede? Ja, hernede. Er du allerede? Nej. Silas, du må ikke ødelægge det, du gør, ikke også? Det er jo lovligt. Kan lige tro, ja. Okay, mad. Du spiser kerne, ikke? Nej. Silas, du gør allerede så mange ting, der er så ulovligt. Nej. Jo. Du... Amerika. Okay, at spise maden er ikke det værste ulovlige. Men det er stadig ulovligt, fordi du har ikke betalt. Hvordan kom jeg ind til kagen her? Plus, hvor er alle menneskerne? Jeg var ind til kagen. Hvad har du gjort med menneskerne? Dem har jeg spist. Hvad? Jeg var ind til kagen. Var du så sulten? Ja, men jeg var ind til kagen. Er du seriøst mere sulten? Ja. Okay, du går også fuldkommen mok. Hvor? Du plejer da aldrig at være så sulten. Så vent. Jeg er ikke til sulten. Så vent, grunden til, at du spiste alle de mennesker, var fordi du ikke kunne få fat i kagen. Præcis. Men nu har jeg en kage, så det er fint. Lad os håbe, militæret ikke er efter os. Nej, ikke sure. Hvad har det med militæret at gøre? Hvad laver du? Ikke sure. Du er virkelig dum i dag. Jeg mener klog i dag. Ja. Ja, det er præcis. Nå, så Silas, nu tænker jeg. Nej, hvad laver du, Silas? Nej. Nu er det kort. Du ødelægger bare alt, ikke også? Nej. Er der ikke sikkerhedskameraer her? Nej, dem har jeg også spist. Har du spist sikkerhedskameraer? Min kage. Nej, nu må du stoppe. Du har... Okay. Jeg kan ikke se nogen sikkerhedskamera, der har du nok ret. Nej, hvad laver du? Hvad laver du? Okay, jeg synes, vi skal ud herfra, inden du laver mere kaos herinde, Silas. Jeg har aldrig lavet kaos i mit liv. Oh. Jeg ved ikke, hvad kaos betyder. Nå, Silas. Så hvor lang tid har du været her? Nogle år. Hvad? Hvordan? Men jeg har jo lige været... Jeg var sammen med dig for 3 dage siden. Fordi jeg boede faktisk her. Hvordan er der ingen mennesker? Du har ikke... Du må have spist nogle mennesker, og så er de mund alle løbet væk, fordi du er blevet bange, eller hvad? Man bliver sulten, jo. Du kan ikke have spist så mange mennesker. Jo. Og Silas, jeg er så lidt sulten. Kan jeg få den der et stykke af kagen? Nej, det er kun mig. Jeg kan høre et eller andet deroppe, Silas. Du må få et stykke. Det var to. Det var 2 stykker, Malte. Hvorfor kan du... Du kan udlægge døre alt muligt med et slag, men du kan ikke gøre noget mod mig, eller hvad? Men jeg får ikke noget med at smadre det. Det er dumt. Prøv at se. Ja, det kan jeg godt se. Det er lidt dumt. Hvordan kommer jeg at vise jer derop? Hvad har du lavet derop? Jeg har ting. Nej, du bruger din anden ting nu. Nu flyver du. Så Silas, så begynder jeg så at tage op til dig jo. Nå, det kan du ikke. Det kan du jo. Ja, lige præcis. Det er det, jeg kan. Hvem har skrevet det her skrevet? Jeg kan vide, hvad der står her. Malte er dum. Det der skilt har ret. Det der skilt er... Silas er den bedste til at være dum. Jeg er faktisk enig med det der. Ej, det er det. Det smukker du også skilt det. Ej, nej. Wow! Det er min ting. Det er dine Lucky Blocks. det gør det ikke. Er du klar, Malte? Ja, jeg er klar. Men Silas, hvor lang tid har du lige været her? Mens der har været mennesker. Lige overlede ikke nogle dage. Jeg gik sådan 2 dage, så var de væk, Malte. Hvordan er militæret ikke efter dig eller noget? Det er fordi, de er for bange, Malte. Sådan er det. What? Men så, ja. Så stærker du dig ikke? Jeg kan godt tage dig ned. Har du nogensinde... Malte, det er fordi, der findes Lucky Blocks her jo. Og har du nogensinde vundet over mig i Lucky Blocks? Nå, så placerer du din første så. Silas, lyt her. 12.352 damage. Hvad? Nej, prøv lige at droppe den. Jeg skal lige se. Jeg skal tilbage igen. Ja, det skal jeg nok. What on again, that regeneration 3? 1! What? Stem, what? Og den har en brygge på den. Det skal lige prøves. Jamen jeg siger, ingen har vundet over mig endnu. Jeg kan godt se, hvorfor du er for heldig. Ej, så får jeg bare en lille potion, der hedder Lucky Potion. Og hvad er det? En dymanit? Sig deres. Er du okay? Nej. Jeg tror, der kom et hul. Hvor?
Nej, ja, kan vide over. Ui, jeg fik enderpøls. Jeg fik et svært, Man må se. Attack damage 100.000. What? For... Nej, det kan ikke passe. Nej, undskyld, ikke 100.000, 1 million. Nej, det kan ikke passe. Men den har ikke. What? 1 million? Jeg er bare bedre, Malte. Fedt, jeg får det værste. Er du seriøst? Det er bare et hjerne, amor. Lige præcis, bare helt nummer en hjerne, just please. Øj, nu placerer jeg min. Er du seriøst? Jeg bliver sindssyg. Jeg får aldrig noget heldigt. Jeg hader dig lige nu, Silas. Okay. Hvad er det? Galaxy Helmet! Wow, kan du klare? Silas, prøv at se den der hjelm, jeg har fået. Hvorfor slår du mig? Det er fordi, jeg vil have den. Den er unbreakable. Nej, men jeg har en lille gave til dig. Tak. Hvad er det? Galaxy Show... What? Hvad gør den her, Silas? Prøv lige... Nej, drop os begge! Så tænker jeg bare, vi åbner her nu. Ja, okay, jeg ved ikke, hvorfor mit spil lagger. Jeg ved ikke, om det er min helmet, fordi den laver et eller andet mærke med skyerne. Det er som, at skyerne bliver ved med at blink. Hvad? Okay, det er lidt voldsomt, Silas. Det kan jeg ikke lige, du siger. Lad os sige, man kan sige nogle gange, at man er lidt heldig, Silas. Silas, jeg skal... Hvad? Lucky potion. Silas, inden du lige gør noget, ikke? Jeg skal lige sige, så jeg har 1, 2, 3, 27 stacks ender pearls. Hvor har du syv? Men lige prøv at se, hvad jeg har her. Prøv at se det her, Silas. Det er dumt. Nej, er det hjælp? Ja, Silas. Okay, vent, jeg kan faktisk godt hjælpe dig. Jeg har en enderpøl, jo. Der. Nej! Silas! Jeg drunk den lige om lidt. Tag den nu! Nej! Tag den! Nej, den er vildt! Nej! Nå, det var godt at kende dig, Malte. Det var godt at kende dig. Hvad er hjælp? Hvad er... Du er i live! Hvad er det der for din du? Aner det ikke. Hvor mange lukker du har du? 19. Seriøst, du åbner hurtigere end jeg gør, men det er fordi, du bliver ved med at få vilde ting. Jeg har fået vilde. Galaxy Meteor! Skal jeg prøve at bruge det? Det bestemmer du selv. What? Jeg fløj! Jeg fløj også fra mega højde. Hvor mange har du med? Den lavede en expo. Hvorfor er den her Lucky Block så OP? Det er mange gabbles. Jeg har 33 golden apples, de der enchanted. Ej, men det er mange lucky blocks har du. 21. Cookies! Silas, du kan lige få nogle cookies, hvis du vil. What? Jeg har fået... Hvad er det her? Prøv at se det her. Nej, jeg har alt! Undskyld! Men det kan du ikke lige droppe en pige, men lige se, hvad min pige, hvad min buge er. Eller kan jeg ikke bare sende dem i hånd? Men har du ikke nogen pige? Det kunne jeg så ikke. Jeg har ikke nogen pige. Jeg har heller ikke nogen pige. Og så regner Silas! Hvad er det? Det er sådan en TNT... Silas, hvad gør det her? Silas! Jeg skal også bare flyve. Hvad var det? Og så du står der, og så... Okay. Jeg tror, du døde, Silas. For min FPS er helt nødt til 36 lige nu. Ja, det har jeg også prøvet. Jeg ved ikke, hvorfor det hele tiden sker. Hvad? Nej! Hvordan fik du det der? Det kunne jeg mene, det kunne jeg mene. Ja, hook up. Må jeg gerne lige hook up, men ikke tag. Hvad er det der? Report. Hvor var der flyvende blokke? Der er flyvende blokke! Kig nu! Det er meget normalt, Der er flyvende cobblestone! Silas? Nej, prøv at komme. Seriøst, prøv at komme. Det her skal du se. Der er flyvende blokke. Hvad i? Ja! Jeg fik politispor. What? Og hvad er det der? Galaxy gas? Det her er mit, Silas. Det her er mit. Hvad i er det? Ja, okay. Han er ikke længere. Silas, prøv at se mig. Jeg ved ikke, for noget... What? Hvad er det for en armor der? Må jeg få det? Okay, så Silas. Jeg vil gerne være gammel i dag, så du må faktisk gerne få den her chestplate. Det ligner at se dig selv. Jeg ved ikke, hvad du ligner. Ej, det ved jeg heller ikke. Jamen, skal jeg lige åbne. Hvad i al... Jeg får de mærkeligste ting lige nu. Hvor mange lucky blocks har du? Jeg ved det ikke.
Og det siger, what, det regner med stjerner! Wow. Ah, det er Henry! Ha, Henry! Åh, lad os passe på. Det er lille Henry. Du har dræbt nok mennesker i dag. Men hvad er det? Men hvad er det? Hvad har du lige slået Henry ihjel? Nej. Så der skal jeg vise dig, hvor meget rigere jeg er end dig. Ja. Sådan der, jeg går amok, Silas. Jeg går amok nu. Hvad er et flyvende blok? Åh! Ja, jeg tror, der er nogle par items her, Silas. Skal jeg lige tage alt med det? Nej. Det var stopping. Hvad? Jeg åbner nok ikke beklagen, det der. Åh, okay. Det må have været en joke, Silas. Det tænker jeg også. Ej, jeg ved så, så bange. Rip? Rip? Galaxy Boom? Hvad? Det lyder lige lidt for OP til dig, Silas. Se, Malte, jeg fik den her. Og ja, den må du gerne lade være med at kaste. Eller, men når du vil. Jeg vil gerne se, hvad den gør. Prøv på huset. Eller, det der. Nej, ikke til en C-ting. Nej, du udlæser præcis den der, Silas. Den er sej. Hej, hej. Den virker. Den virker, Silas. Se, åh. Oh. Nej, nej. Hvad er det? Vi er hænder. Ej, den må du gerne få, Silas. Bare tag den. Den er seriøst. Den er ikke god. Er du gerne, man kan slå hurtigt? Åh, mit armor! Så Silas, du udlagde mit armor. Nej. Hej, hej. Ej. Hvad siger man? Hvad i al? What, mit armor? Prøv lige at se, hvad den der hedder. Hvad i al? Okay. Hvad? Hvor vil farmen? Jeg er halten i hå. Okay, den tager du bare. Åh, jernblokken. Hvad? Wow. Nå, men nu har jeg åbnet. Okay, skal vi lige åbne den i på samme tid? Ja. 3, 2, 1. Hvad er det, jeg fik? Søjksumføjer. Vi ses, Malte. Nej, yes, du har fået den. Seriøst, det der er bare det vildeste. Jeg skal prøve den. Igen! Du dør nu, Malte. Oh, jeg tror, jeg er døde. Bare lidt, Malte. Skal vi prøve at gå hen til broen? Kommer du, Silas? Hvor bro? Hvorfor hopper du højt? Det ved jeg ikke. Det er unfair. Silas, det er ligesom i Hexet, men nu er det mig, der fik skoene først. Og hvem der er der, får man så hoppe højt. Der er ikke engang nogen, der kører bilerne, Silas. Hvad har du gjort til den her by? Ja, de efterlod bare deres biler, Malte. Sådan er det bare. Blev det så bange? Ja. Okay, det her blev straks federe, og det her er jo en hel by. Ja, det er det, jeg tror, det er. Det er plus! Tankstation wow. Plus. Jeg elsker plus. Er du klar til at åbne, Silas? Nej! Okay, jeg er i live! Silas, prøv at se! Jeg åbner med lige den her, men jeg fik Cobblestein. Cobblestein equals life. Åh, oh, det var mander! Hvad i al... Hvad skal jeg åbne? Åh, nej, slip aldrig, Silas! Ah! Det skal jeg ikke, når jeg bliver ramt. Jeg synes, jeg er lidt skuffende. Men hvad er det der? What? Hvad? Nå, der er kage her, Silas, så det bliver du glad for. Det er godt. Silas, det her var en dum idé! Kig op! De rammer dig måske! Nej, jeg bruger mit kreditkort. Men hvad? Hvad, Silas? Hvad kom du til at bruge dit kreditkort på? Bare rolig, Malte. Ingen grund til at gå i penit, jeg har ikke til. Hvad har du brugt det på? Jeg brugte det på plus. Til mit kreditkort. What, jeg har fundet noget mærkeligt, Silas. Prøv at se det her. Hvad er det? Hvad har du gjort med menneskerne, Silas? Du kan se det her, Malte. Men der er ikke noget af dem. Nej, hvad laver du? Du er sindssyg. Jeg er faktisk imposteren. Men hvorfor dræber du dem alle, Silas? Hvad har de gjort dig, hva? Jeg er bare imposter. Hey, Silas. Jeg vil gerne... Silas. Han løber hurtigt. Silas, prøv. Slap helt af. Det kan godt være, okay. Opdaget det her, ikke også? Men hvad hvis jeg lover dig, jeg ikke fortæller det til nogen? Okay, så er det fint. Åh, tom 6, Silas, så er der lige med at åbne. Nej, hvorfor får du så mange? Hvad? Hvad er der små? Der er møgunger. Hvorfor dør du hele tiden, Silas? Det her er svært og dumt. Nej! Nej, what? Au. Seriøst. Au. Ej, hvad sker der? Jeg kan ikke se noget nu, Silas. Nej, jeg har en report-knap, Silas. Ja, jeg også. Report-knap, Silas. Den gør, så vi alle bliver teleporteret.
Nej, jeg har min sidste lucky block. Jeg har også. Du starter. Endda pøl. Og hvad får jeg? Hvad end det er, please ikke eksplodere plus, for så bliver jeg ked af det. Yes, det eksploderede ikke. Lad os se, er du klar til at kæmpe egentlig? Okay, den skal være der. Mit kreditkort skal være. Mit kreditkort, hvad? Hvad vil du bruge dit kreditkort til PvP? Galaxy Gas. Nej, den har jeg også. Nice. Valde, jeg har mistet min hero. Hvad? Hvad skete der? Ej, det mener du ikke. Jeg mistede seriøst lige alle mine effekter. Ah, det er bare trist, hva' Malte? Au, nej. Hallo? Jeg prøver lige den her, Malte. Den skulle du have gemt til kampen, Silas. Ja. Det er sjovt, jeg vidste faktisk allerede godt, hvad den gjorde. Jeg skal kæmpe på broen. Er du klar? Nej, jeg er ikke klar. Jeg har ikke sagt ja. Jeg tæller ned. 3, 2, 1. Nu. Nej. Jeg synes ikke, du kommer og angriber. Nej. Jo, jeg vandt. Let's go. Jeg skulle lige tage at bruge mit svær. Men jeg fik ikke engang spist min pære, det glemte jeg. Lad mig sige, lad os have vandt lidt. Det ser jeg, min pære gør. Det var også, at jeg fik speed.